I januar er det tid til korprojektet To Be or Not To Be Shop her i Aarhus. Og i den anledning vil jeg gerne udfordre Yngve til en tag battle. Men først vil jeg lige forklare, hvad et tag egentlig er. Et tag er det, man kalder slutningen af en barbershop-sang, og det er der, hvor gruppen får mulighed for at blære sig. Det er typisk for et tag, at der er en af stemmerne, der ligger på den samme tone hele vejen igennem. Og det gælder for ca. 99% af alle barbershop-sange, at de slutter på en dur-akkord, fordi det er den akkord, der klinger og ringer på den helt rigtige måde. You are the one, bring on tomorrow, 'cause you're the one. Nu er det din tur, Yngve. Hvis du også vil være med til at synge tags og meget mere barbershop med mig og Yngve, så kom og vær med i To Be or Not To Be Shop i Aarhus i januar. Tilmeldingsformularen finder du i beskrivelsen til den her video. Vi ses. Kom og vær med.